Så skal det ud af flækketorer. Tror jeg. Det tænker jeg. Det håber jeg. Bip. Det var da hyggeligt. Det bliver en hyggelig dag. En hyggelig dag. Jeg kan ikke høre en skid, men det er lige mig. Lige mig. Vi klarer det alligevel. Ollie the Beast. Ej. Det navn kan jeg godt lide. Nej. Ej. Ej. Kan det ikke være kendt? Nej. Kan det ikke. Nej. Det er noget lort. Nallat. He's good English. Sådan der. Ej, Vestergaard. Hej, Vestergaard. For de nice. Det er Lasses venner, men tror jeg. Ej. Moin. Jeg elsker moin. Det er moinøl. Ej. Det er unfair. Give. Flying. Men det kan jeg vel godt. Nej. Oh. Jeg redde faktisk lige din dag. Butte, tror jeg du hedder. Du har sputtet. Min lille butte. Nice. Tæt på hinanden. Har der. Good bones. Ej, nu skal jeg høre. Nemt. Nej. Ej, hvor er det godt. Yay. Ej, lart. Jeg får faktisk lyst til at sige, at han er dum, men det er han så ikke. Men, eller jo, det er han, mener jeg nok. Men altså stadig, det er jo lidt ondt at sige det. Altså, ja. Det er det jo. Ja. Så jeg får lyst til at sige det. Men så har jeg også lyst til ikke at sige det. Au. Nej, hvad sker der? Hvad sker der, menneske? Hvad sker der for det? Nej! GG. Han er så dum. Idiotus, mand.
En idiot er fuldstændig handy oven i hovedet, mand. Er en fuldstændig handy oven i hovedet. Så kan man bare flyve lige forbi. Lige forbi. Det er nemt. Men du ved, hvad det også er nemt? At ikke score. At brænde, det er også nemt. Nej, det er det jo egentlig ikke. Og så skal man til at tænde bål eller alt muligt. Eller en ovn. Kan man egentlig tænde ild i sig selv med en ovn? Det ville egentlig være fedt. Get drunk with the whistle. Nej! Onde svin. Nej, du må ikke tage boosten. Nej, det er min. Ej! Ej! Prøv at redde bolden. Det kan være, det hjælper. Det tror jeg kun. Nu skal jeg finde ham der sten. For ham skal jeg drille med hans navn. Nå nej, jeg skal sgu da ikke ud efter den. Nu skal jeg. Jeg har faktisk fået fortalt af min ven, at jeg skal faktisk ud efter bolden nu mere, tror jeg. Jamen, det var så i virkeligheden, men ja. Det kan jo også ske i et spil, fordi der er jo også bold i normalt. Så ja. Hyggeligt. Det var uhyggeligt. Det var faktisk hyggeligt med en u foran. Det er sjovt der. Ej. Et svin og dyr, hvad fanden han nu ellers er. Nej. Nej. Okay, det er godt. Det er godt. Men du ved, hvad der også er godt? At jeg scorer. Æder dig på skib. Hvad nu hedder? Sten bakker. Eller er det bager eller bakker? Sten bakker. Det er et mærkeligt navn, men ja, det må jeg så leve med. Kom nu. Nå, tak. Ej, jeg tror sgu ikke, det er ham. Kro. Ej. Mr. Kro. Ej, han hedder faktisk også Niklas. Jeg kender en, der hedder Niklas. Vil I gerne vide, hvem det er? Det er mig selv. Fuck, jeg er god til gæt. Eller, det var så ikke et gæt, men alligevel. Nej. Ej, hvordan kan det ikke ramme ind? Sådan en lort. Ej, noget stress, man får det her spil. Men du ved også, der er easy. At brænde. Igen. Lige efter hinanden. Nej! Hvad laver jeg? Jeg ved sgu ikke, hvad jeg laver. Nej! Nej! Hvad? Helvede, de fatter da ingenting, mand. Nej! Nej! Jeg driller dem. Ej! Skår han? Nej, det gør han ikke. Så scorer jeg lige, hva? Der var jeg sgu nok lige ved at dø. Det var sgu ikke så godt. That wasn't so good. Nej. Okay. Nej, okay. Ej, han flyver. Han er Jesus. Ej, jeg er bedst af os to. Prøv at se mig under. Jeg er helt flot. Jeg har ikke så mange lort under mig. Det er fordi, jeg ikke er lort. Boom. Det var bare godt lavet. Så kan du lære det. Sidder faktisk op til jer.
Ej, jeg har en Razer. Jeg ved ikke, om den er god. Jo, den er der. Ja. Ej, så vil jeg gerne have den, faktisk. Ej, nu joinede jeg, jo. Det var slet ikke mig. Så slet ikke, vel? Nej. Ja, men har lige lukket det ned. For jeg lægger, når jeg åbner det. Fordi mit internet er dårligt lige nu. Ej, det er faktisk stressende. Kender I godt det, hvor man er lige ved at kaste op, og så gider man bare ikke kaste op? Kender I godt det? Vi joiner! Yeah. Ej, nu har jeg fundet mere ven. Ej, det var da dejligt. Jeg har ikke haft så mange venner på det sidste. Jeg ved ikke hvorfor. Ej, nej! Ew. Yay! No. Ej, de spiller på PlayStation. Så nopes. Ej, det er Wookie. Det var ikke min skyld. Undskyld. Det var ikke mig. Teknisk set var det faktisk hans skyld. For han skulle den faktisk ind i ham, og den ville ikke have været en mål, hvis han ikke skudt den i ham. Så ville jeg faktisk have reddet den. Sten! Igen nu. Ej! Ja! Så lige igennem den. Var det fedt! Jeg fløj også lige igennem den, da jeg knæede min dame. Ja. Nej! Nej! Jeg siger nej. For helvede. Bakker. Igen nu. Numse. Ja. Det er også fordi jeg spiller med jer. Ja. Det er god undskyldning, jeg har, ikke? Se, jeg red den. Nej, hvorfor er den her bil så fucking klam? Gider fucking se på det lort. Nej. Så kan jeg fandme lære det. Nå, ej, jeg gider ikke. Jeg gider hænge mig selv. Det er faktisk ikke noget at lave sjov med, men jeg gør det alligevel. Det kan være det ikke. Det er godt, fucking. De gør det nok godt.
Det er godt. Nej, det er ikke godt, det der. Nej, hvor er det ikke godt, det der. Nej. Nej, hvor er det ikke godt, det der, ja. Ej, hvor er det ikke godt, det der, ja. Ej, Vestergaard. Nej. Ej, prøv lige. Så kan man... Ja, det er godt. I don't know. Det er sjovt. Jeg troede, jeg mente mig. Ej, det gør jeg faktisk. Ej, lad nu fucking være. Klamme teammate. Det er dejligt. Det er dejligt. Ja, jeg siger det jo, det er dejligt. Ej, nu fucker de kraft. Jeg får tyndskid af dem. For randskid af dem, mand. For helvede, hvad laver I? Jeg går sgu den i mål der. Jeg hænger mig selv lige om lidt. Det var ikke mig. Eller var det? Nej, det var ikke mig. Ej, nu... Man får snart cancer, de her idioter. Ja! Hvor er det godt. Ej, hvor er han sød, at skubber til mig. Du er så sød, at du skubber. Jeg er klar. Nu er jeg klar. Hvorfor får jeg altid først? Nej, vel. Ej, hvad har du gang i? Så tak. Skal man lige skubbe til dig først, eller hvad? Er det det, du vil have, eller hvad? Så skal jeg fandme gøre det hele tiden, næsten. Det kan jeg da godt, hvis du vil have det. Hvis det er det, du vil have, hvad? Træk vejret. Jeres skyld. Prøv at køre faktisk hver for sig. De er så dumme. Mundskyld. Jeg tror ikke, jeg skal skylde min mund lige nu. Men okay. Jeg kan godt prøve. Det er så sjovt. Nej, det er faktisk ikke. Men jeg kunne godt blive det faktisk. Hvis jeg tog mig sammen nu. Hvor er det godt. Hvem er det her? Det er mesteren lige her. Lige der. Jeg er god. Ja. Det er det da. Nej, jeg gider ikke spille mere. Eller gider jeg? Nej, det gider jeg ikke. Nej, hvor er det klamt. Nej. Hvor er jeg god. Ja, jeg er så god. Jeg er så god. Jeg er så god. Indår. For helvede. Indår. Boldmongoler, mand. Fuck, det er godt, mand. Hattrick. Hvis han er skudt væk der. Jeg vil fucking hjem til ham og smadre ham. Han bor fucking tæt på mig, så jeg nakker ham snart. Ej, det sker ikke. Nej.
Super duper. Det er bare super duper. Jeg kaster snart op. Nej, de scorer nu. Sådan nogle fucking boldmongoler jeg spiller med, mand. Ej, brændning. Jeg tror snart, han får en solskoldning. Tror jeg. Måske, det ved man jo aldrig. Egentlig ikke. Var det godt det der? Nej, så lad det være. Boldmongol, mand. Sorry for jeg stjal dit mål. Ikke en mål. Så. Nej, hvor er det tæt på. Ja, nej, jo, nej. Nej. Ja. Ja, så kan lige se min bagdel, hva'? Ja. Det er også det, jeg siger. Nej, det er faktisk ikke det, jeg siger. Farvel. Hej, hej. Hej.